Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en video på min kanal. I dag skal vi åbne en Mario box igen. Det er Mario, stjerne og blok. Hvis I kender det fra Mario, hvor man kan blive stjerne Mario. Det er den her dejlige box, jeg kan måske se. Mario bliver stjerne, man kan få en stjerne og en blok. Så jeg åbner bare med det samme. Jeg skal se, om jeg kan finde åbne den her boks her. Så nu starts. Åbne den. Ja, nu ser jeg her. Nu ser jeg her. Og hvor den fede. Prøv at se, den skinner hen. Og hvor den fede. Og hvor kuglen, jeg skal beholde. Ja. Jeg får da også en stjerne, en Mario-stjerne. Hvor er den fede? Nå. Jeg får endnu en blok. Så jeg har faktisk to af dem, vi ser. To bloks. Fedt. Og den blok, det var den stjerne, der er i her. Den her, det er den der i blokken nogle gange. Man ved aldrig, hvad der er i hvad, så det er meget fedt, synes jeg. Okay, stop. Men det er meget fedt, synes jeg. Og så den her. Resten af den her cool, den her. Men det siger goddag. Den er så cool, synes jeg. Den skinner helt vildt, helt vildt, synes jeg. Det er fantastisk. Goddag. Ja, så det er ret fedt, synes jeg. Det er så meget, der skinner. Så det var det for den video, hvor jeg fik lige åbnet en meget boks til dag. I elsker at se mig unboxe sådan nogle videoer med characters fra Mario, Pokémon. Alle mulige gode spil, som jeg kender, ikke? Så ja, det var det for den her video. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Husk at smide et like, der vi lavede for i den her dejlige video. Så det var det for den her meget video. Så jeg vil til at sige rigtig mange tak for at smide. Og ja, peace out.